Nej, det er rigtigt. Det er noget malerne gør. Det er samme pris. Er vi alle sammen? Ja! Er vi alle sammen? Ja! Davenport. Vi har aftalt møde sammen med Anne om 10 minutter. Jamen, skal blokaderne med? Men Anne skulle komme med penge på pantelåner. Jamen, I må da nå at indhente. Hvad for nogle penge? Jo, Anne har noget ved Dollys fuldord, hvor vi bliver gift i dag. Gift? Man... Og der skal flere op ad i byen. Skal der virkelig? Enten det plakater pendlet, ellers går jeg. Han synes det ikke om det, der? Nej. Synes vi skal gennemføre det? Ja, det bliver jo nødt til. Hvis der ikke er forretning i, så vil ikke engang penge nok til at komme ud af byen heller. Det var rigtig godt, Tog. Fint! Stor succes! Man ser lige ned til Pavne i byens forlægningsord. Det er udmærket, Karl. Det er udmærket. Se så holder rækken, folk. Han er jo nok flink, hva'? Når vi laver på ret, så skal han sgu også lave en. Han skal ikke over til at stjæle vores idé. Jamen, Simon, Det er det, dit gamle krigskammerat Havnebæl. Hvordan har du det? Ja, hvordan har du det, din gamle bandit? Nå, men jo, er du kommet til byen for at se os? Ja, det er så. Goddag. Ja, I kender vel til med dyr. Hav. Ja, hvem kender ikke den store høvling til med dyr, som to general Koster? Og hvad så? Hver gang hun går ud på den anden led, så går I bare hen på det. Nu er det tilbage igen. Annie. Nej. Så har
er godt. Så springer du i luften. Og det er ligesom slutningen på et eventyr. Du bliver så stolt af mig. Wow. Bæremontyr. Ja, tak for det. Og det er altså de bedste. De er også i forestilling i. Og stjerne. Stjerne? Ja, men det er bedst alle sammen. Nej, du er bedste. Kom så over til ordet. Jeg har jo kendt en masse før, og jeg var temmelig fræk. Det huset var... Det siger Asken, skal vi have vendt altid kommer ind. Med 80'er får jeg hver en torsdag. Så fik Chippy hver i Europa, Omaha. Så glemmer jeg Indiana. Så både seng. For mig. Jeg blev nødt til at sætte en 16 km rundt på dansegulvet. Hold din mund. De skylder en $14.000. Fanden sagde mig egentlig for. Jeg er bare sådan en porcelænstem, men ligger under gamle høns for at få til at kravle. Du hælder lidt over stykket nu. De er gode venner med bag. Nej, de kan ikke. Ved min rødspætte. Det var vel nok noget af et skud. Vi råber højt i krum, hurra, hurra, hurra. Gid vi kan længe leve, mor Signe ønsker opfyldt med dejlig chokolade og kager til. Det er jo kun de billeder.